Her var det altså med Dina på Main FM i Luftens Rotter. Hej Thomas. Hej Sia. Hvordan går det? Jamen det går udmærket. Det er bare godt. Og velkommen til Luftens Rotter denne mandag. Ja, og klokken den er lige blevet 18. Hvad er det, vi skal høre om nu, Thomas? Jamen vi havde jo lidt med Dina. Hun har udgivet en bog. Ja, og hvad er det, den handler om? Den handler om hendes liv, om at være en popstjerne. Og hvad der sker før og efter showsene, og hvad det er, hun gennemgår følelsesmæssigt måske. Lige præcis. Hun har nemlig haft en diktafon med. Ja, du ved, de har det der tøj på, som Rosie Skrullet de har på. Så danser de sådan med benene, mens de sparker sådan. Hej, mit navn er Thomas. Hej, mit navn er Sia. Vi kommer med et helt nyt program, der hedder Luftens Rotter. Det kan du høre hver mandag fra klokken 18 til 21. Fra den 3. januar 2011. Så glæd dig til det nye år.